Mit navn det er Erik Morten, og jeg er født den 5. 1935. Så jeg var lige godt 5 år, da krigen, eller tyskerne besatte Danmark. Det jeg kan huske først, det var om morgenen den 9. april. Der kom de med fly hen over min fars og mors ejendom, og meget lavt. Den første dag, der smed de papirerne, at vi skulle forholde os i ro. De første par år, der skete jo ikke for sig ikke noget. Det var bare nogen, der gik her. Man mærker jo egentlig ikke sådan, at det var besat. Jo, altså ting blev rationeret. Sukker, smør, mælk og brød. Og der var jo også mange af de unge mennesker, de skulle passe på. Hvis ikke de havde noget arbejde, så deporterede tyskerne til Tyskland, så blev de skulle tvangsarbejde til med. Vi havde udgangsforbud i den tid. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det var, men efter 9, så må der ikke være forsamlinger afsted eller noget. Der skulle man holde sig hjemme. Ja, så under generalstrejken der, det kan jeg så også huske. Der var jeg inde hos min faster. Hun boede ude på Amager. Og der gik det altså ret hårdt til. Og der kom med Hibo-folket. Det var jo danskere, som havde sluttet sig til tyskerne. Og de var rigtig aktive der under generalstrejken. De kørte bare ned igennem gaderne, så skød de bare vildt omkring sig. Den danske regering, den beskyttede jo tyskerne faktisk under hele krigen. Altså, hvad sabotører og sådan noget laver, det var de også modstandere af. Det ville for alt i verden ikke have nogen splid med de skide tyskere. Men den politi, det blev jo også taget af tyskerne i 43. Så stod de sgu ikke på dansk politi mere. Man kunne godt mærke det sidste halve over det, der var der mere spidse til. Der blev også skudt flere sabotører og sådan noget. Der var jo mange, der også stak af til Sverige. Der havde vi jo det vi kaldte en dansk brigade i Sverige. Frihedskæmper, der var flygtet over. Jo, befrielsen, da den kom, det var den 4. maj om aftenen. Da vi sad ude, der havde vi jo grøftkald. Der kom de første tyskere, så var de på vej hjem. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig.